Hej YouTube, det er BMDK her, og velkommen til Euro Truck Simulator 2. Jeg holder ved Storebælt med nogle elektriske installationer, 15 tons, som skal til gasser. Lad os se, hvornår vi får en plads. Ja, velkommen til. Så skal jeg lige tænke mig om en gang, hvornår den her video her, den bliver lagt op. Hvis jeg lægger den op. Jo, det siger vi. Den her video bliver lagt op om fredagen. Hvilket vil sige i morgen. Eller om halv time. 28 minutter. Og det vil sige, at til alle jer, der ikke har set det. På lørdag. Der er der meetup i Roskilde. Mig og Sylvester, vi kommer til Roskilde Drivhus. Det er der, hvor man kører med fjernstyrede lastbiler. Og jeg skal nok lige lægge en video, hvor der står hele lortet i. Der står både adresse og tidspunkt og hele lortet, så husk at tjekke den video ud. Så kan I komme ind og møde os. Se nogle fede fjernstyrede lastbiler. De koster ikke noget at komme ind. Hvis alting er, som det plejer at være i hvert fald. Det skulle undre mig, hvis de havde valgt at skifte. Det koster godt nok noget at have et medlemskort, men det koster ikke noget at bare komme ind og kigge. Så det burde være fint. Skuddet til Lellinger. Der fik den lidt dyb i bamsen der. Som man siger. Hvad så, YouTube? Jeg ved sgu godt, jeg ikke lige har fået lavet en YouTube-video i et par dage nu. Jeg ville have lavet en i går, men jeg var bare træt. Jeg ville faktisk have lavet en natten til i dag, men eller ikke på stykker, men jeg var mega træt, så jeg sad bare og hyggede mig med nogle videoer. Så kiggede, ja, det skulle så ikke misforstås, men så kiggede lidt YouTube og sådan lidt. Og ved I hvad jeg har glemt? Jeg har glemt at starte timeren. Så har vi startet timeren. Nå, hvad sagde jeg? Det var 32, da jeg startede, tror jeg. Så vi er optaget i omkring 3 minutter nu. Så hvad er det nu? 35. Det er ikke bussen, jeg lytter. Jeg skal bare lige sikre mig, at hornene stadig virker. Hornene virker stadigvæk, som I kan høre. Møns Klint. Yes. Nej, vi skal garanteret dreje af lige om lidt, så vidt jeg ved. Eller hvad? Kan man overhovedet det mere? Ja, hvis vi skal til Gedser, så mener jeg, at vi skal dreje af. Yep. Så. Åh ja.
70-zone, og hvorfor fanden er det lavet sådan på en bro? Er det også sådan i virkeligheden? Det må I vide. Alle jer, der kommer hernede fra. Må man kun gøre 70 over i broen der? Det undrer mig meget i hvert fald, hvis det går nemmere at køre. Ej, det var fandme med... Det var fandme med... Hvad fanden var det, skulle jeg sige? Jo, det var fandme fedt, at... Nå. Skal jeg lade med det? Det er fedt, de har åbnet drivhus igen. Lige til noget andet. Det er sgu fedt, de har åbnet det igen. De sagde også... jeg synes også, jeg hørte snak om her sidste år, at det ville være... til marts. Men her for nylig har der været bygget af derinde, så jeg ved ikke, om der er noget, der er lavet om på. Eller også har jeg bare misforstået ordene bygget af. Nå. Hvor vil de have deres lort henne i dag? Hold da op. Ikke til at gå godt det her. Vi gør noget andet. Oh my god. Hvad fanden er det også egentlig for et sted det her? Og som I nok har lagt mærke til, så er der faktisk nogle små ændringer på bilen. Jeg er ikke sådan 100% skarp til at parkere med det her trailerværk endnu. Selvom jeg har spillet det spil her i så lang tid. Men jeg synes da, at det går nogle dage, så går det bedre end andre. Det er sådan lidt svært at beskrive, men det synes jeg altså, det gør. Ja. Jo, så tjener vi da lige lidt kontanter der. Skulle vi så lige tage ned til byen og... få lidt sex juice på? Det kunne jeg godt tænke mig at få lavet. Ude på tanken, så få skrevet sex juice på en eller anden måde, så man kan læse det. Ikke sådan, så det er mega tydeligt, sådan, men bare lige så man kan se, det står der, hvis man zoomer ind på det. Og så de der ændringer, jeg snakkede om. Der er kommet stribe på siden der. Børsensport der.
Ej, hvad er det for noget sjusk, mand? Sådan der. What? Nå, okay. Bagvægt, det er der også kommet i, men den går sådan lidt ind derovre. Den gør det også derovre, det vidste jeg faktisk ikke, den gør derovre, men det er sådan lidt regnet med, den gjorde. Så jeg ved ikke, om det er noget, man skal beholde eller prøve at lave om i det på en eller anden måde, eller hvad fanden man skal. Skammelen er også blevet malet nu. Og Scania stenklapper på kommet på. Førhen stod der Stigholt, nu står der Scania. Og til alle jer, der kender mig sådan lidt bedre, så I ved jo nok godt, at jeg er i gang med at tage kørekort. Det er ikke noget, jeg har snakket så forbandet meget om, men det er jeg i hvert fald. Og jeg var ude og køre motorvej for første gang her sidst. Det var fantastisk. Vi kørte til Roskilde, og så ellers ud af Skovvejen derude af ved Mørkøv og Knapstrup til alle jer, der kender det sted derude. Kørte over broen og kørte hjemme af igen. Og altså ikke hjem, men dernede af, hvor vi startede. Og det gik sgu meget godt. Der var lidt bøvl i starten der, synes jeg. Jeg havde lidt problemer med, når jeg skulle overhale eller sådan noget, når der var mange biler. Men det er fordi, jeg kigger jo bare i spejlet og ser, at der kommer en bil, så tænker jeg, okay, jeg bliver herinde. Men jeg lægger også selvfølgelig ikke jeg lægger selvfølgelig ikke mærke til, hvor stærkt han kører. Så. Men YouTube, det var simpelthen det for nu. Så husk at like videoen, hvis I kunne lide det. Husk at dislike videoen, hvis I ikke kunne lide det. Ellers så ses vi måske på lørdag. Det vil så sige i morgen. Husk at tjekke beskrivelsen. Jeg skal nok lige lægge et videolink. Og ellers, jamen, hvis I ikke kommer på lørdag, bedre kendt som i morgen, så ses vi jo nok en anden gang. Og husk nu, say no to drugs, say yes to drugs, og så ses vi i næste video. Hej.